Den er alt for lille. Så vi skal have lavet en ny, ikke også? Vi skal lave en ny, så vi skal lige måle her. Så laver vi en 54, ikke også? Så prøv at se. Hvad står der der? 54. 54, nemlig. Sæt den til mig. Rigtigt, yes. Tornegang. Ja. Det var rødt. Jo, så skal du tage fat her. Så trækker vi ned. Sådan, og hiver den anden side. Så hiver vi ned. Og så skal vi have små. Her, sådan. Det bliver næsten en andet. Ja, det gør. Så skal vi hive i den her. Sådan der. Hiv rigtig godt i den. Sådan. Og så skal vi bruge den her. Yes. Sådan. En gang til rundt her. Skub den ned. Sådan. Du skub den ned. Den der. Så hårdt. Ja, så hårdt du kan. Skub den der ned. Men så drejer man af den. Sådan. Endelig. Så bruger vi strygejern, ikke også? Så damper vi på den. Så skal du holde på den, og så trykker du på knappen. Og så skubber den ind. Ja, nemlig. Så lidt. Yes. Og så skal du nå på plads. Sådan. Og så tager du den anden. Yes. Og så skubber du hernede på kanten. Op på yes. Og så op på pladsen. Så skal du bare se, hvad der sker. Ja, sagtens. Kan du se den? Nej, du skal ikke trykke på den nu. Du skal bare sørge for at holde den godt fast. Kan du holde den, så drejer jeg den. Hvis du holder godt fast på den der. Og så skal du slibe på den. Så skal du dreje den her vej rundt. Ikke også? Du holder godt fast i den der. Så hvis du sætter den ned på, så skal du dreje den der vej rundt. Lige præcis. Sådan. Prøv at kigge lige der. Jeg laver på den lige. Lige i midten. Så bliver den flot. Ikke? Det er det ikke. Der er ikke noget, der er bange for. Jeg lover, der ikke kommer lige på dig. Men så også lave ild med det. Er du klar? Så se her. Tænder. Wow. Det er varmt. Så. Kan du nå det? Yes. Og så prøv at se her. Så skal vi skære den. Hvor er kniven? Den sidder hernede under. Se, den sidder lige der. Kan du stramme den der? Så skal du skrue den fast. Og så den her, den skal ind under. Sådan der. Kan du se? Prøv at se, den kommer ind under. Drejer vi den herover. Lidt mere. Og stille og roligt. Og så når jeg siger til, så er vi færdige. Og så må du så godt tage den af. Ikke? Så bliver den sidste. Sidste herover. Sådan der. Så løfter den her op. Sætter den på plads. Og så kan du tage den af. Se. Og så prøv at se, så kan man løfte op. Hvis man gør sådan der, så kan du løfte op. Hand. Sådan. Nemlig. Så skal vi have sådan et bæltespænd her på, for ellers kan man ikke lukke det. Det skal ind den der vej, og så skal man have lavet et hul. Gør med den her. Så laver man et bælte med den. I midten. Og der. Tryk så hårdt du kan. Okay. Se. Så er det kommet på. Så hvis vi stikker den her, så kommer vi lidt ind på. Stille og roligt. Ikke så tæt på, bare lidt længere. Yes. Og så kan vi sætte dem sammen nu. Vil du sætte dem sammen? Ja. Stille og roligt, så skal du trykke dem ned. Klar. Yes. Den trykkes rigtig godt sammen. Og virkelig bruge alle sine kræfter. Og trykke. Så stiller du den op. Og så skal vi have det her svedbånd så ned i. Jo. Saksen. Skal du klippe? Yes.
Er det Indiana Jones? Ja, I.J. Indiana Jones. Hvordan? Så er det bliver rullet rundt den der vej. Kan du gøre det? Det er godt. Ja, endelig. Se der. Den der. Vi skal sørge for, at den kommer til at være. Træder. Godt. Du kan bare blive ved, indtil jeg siger stop. Okay? Bliv ved med at træde, indtil jeg siger stop. Det er god. Så den her, vi vil hive den. Hiv. Ja, hiv. Sådan. Se, så sidder det fast. Så skal jeg nå nu. Den er nede i. Sådan. Yes, så må du godt sætte den på. Så skal vi have den store snor på. Ja, den skal hele vejen rundt om. Skal den have lagt ordentligt. Den hele vejen rundt om. Kan du mærke, prøv at mærke med fingrene, der er sådan en rille der, kan du mærke det? Ja. Så vi skal have den ned i den. Der. Ind i den. Og så skal vi trække i den her. Prøv at se, hvis du hiver i den der. Så hiver du ned. Over det hele vejen rundt. Så hiver du nedad. Jeg vil trykke den. Først op på den, lige præcis. Og så kommer vi, trykker du lidt på den der. Må jeg trykke den op? Jeg trykker lige en gang. Nej, en gang. Jeg trykker. Den her. Og så stop. Der ved. Så har vi en ægte Indiana Jones skyde, Du har det. som skal sidde på den her i bæltet, ikke også? Prøv at se den her. Ja. Så pistolen, så passer den ned i. Sådan der. Kan du se det? Den er lige. Ja, og så skal den sidde på dit bælte. Så når man åbner den, så tager du pistolen op. Ikke? Det er Kan du ikke se det? Og så den her, så skal den sidde her bagpå til at holde bæltet. Okay? Skal vi gøre det? Nu. Sådan der. Yes, hiv i den, og så trækker den af. Yes. Yes. Op med den, ja. Og så op med hatten. Så lægger du hatten på pladen. Og så se her. Så skal vi have sat det her bånd på. Stykke, det ser rigtigt ud der. Jo. Så skal vi sy det på. Ja. Den passer. Ja. Den passer rigtig godt. Okay, vi kan sy den. Så skal vi sy båndet på, ikke også? Først så sætter vi det på med nogle nåle. Nulla. Lige vel. Nej, det skal lige være det her rigtig sat på, ikke? For den skal sidde inde det rigtige sted. Den kommer til at sidde der i midten. Okay, så tager du her. Så tager den herover. Ja. Se, din tommelfinger. Det er 2 tommelfinger. Så går du ned i midten af den. Så trykker man ud til siden. Og så trykker man ud. Sådan. Den er i midten. Prøv at se. Den er i midten. Den går streg. Den er i midten. Kan du se det? Kan du se, den er det? Den ligner det, den er. Den er knap på. Så trykker du. Ja. Sådan. Så. Tryk ind her på siderne. Præcis, så når man gør sådan her. Tryk ind på siderne og lave sådan nogle buler. Lave sådan nogle buler der. Prøv at se. Nej, så trykker du ind her. Mere der. Ja, lige præcis sådan der. Se. Og så tager vi den op og kigger på den. Jamen, de har også den der bund. Men det er bare en anden farve, det her. Prøv lige at se. Trykker du på den. Er den sej? Ja. Det vi skal her, og faktisk også med bæltet, som vi har lavet. Jamen, de har jo Så skal allerede vi lavet have... den her. Ja, det er rigtigt, det har vi. Men prøv at se her. Det der. Det er sådan noget her. Gren. Ja, det er sådan en slags gren, som man skal bruge vatpinden.
prøv at se, så er der en lille tak lige der. Den der, kun klip der, hvor takken den er. Lille forsigtigt. Den der, hvor takken er. Du må ikke klippe længere ind. Vent med at klippe, Så skal du stryge. Ja. Det er varmt. Tag på. Luften. Sådan, så du stryge der. Vent lige lidt. Sådan der, ja, så må den komme. Ja, godt. Rigtig godt. Far, det der ligner et bælte, fordi det ligner Ja, men det er også et bælte til tasken. Kan du se tasken? Er den ikke sej? jo, det er mega dejligt. Og vi har den her klar. Vi har de fleste ting klar. Og når man der åbner, så er man det. Ja, lige præcis, så åbner man. Igen. Den her vej. Nå, det ligner en ægte teater. Ja, det gør det. Sådan. Og vi skal lige vurdere, hvor langt det skal være. Mega langt. Ja, det skal være mega langt. Det skal være perfekt lige til dig. Så hårdt du kan. Sådan. Og det er en af de store mere. Så er en af den store med på den anden side. Yes, og så skal vi have nogle af de små til bagsiden. Nu skal sættes på. Helt stille og roligt. Læg på mine fingre. Ja, og så kom. Og tryk så hårdt du kan. Helt så hårdt du kan. Sådan. Så. Så skal vi have den her på. Kan du se, den er sej? Og det er den på tur i at